hedder Tue Wenzel Krafstrup. Jeg er læge og PhD-studerende. Grunden til, at jeg har fået lov at lave en lille undervisningspræsentation her, det er, at jeg har et PhD-projekt, hvor vi ofte har brug for at isolere mononukleære celler fra både fuldblod og fra ledvæske. Jeg laver et grundvidenskabeligt og entomologisk projekt med tilknytning her til Institut for Biomedicin på Aarhus Universitet. Hvis man skal bruge mononukleære celler fra fuldblod, så skal man selvfølgelig starte med at have et glas med blod. Og i det her glas med blod, der vil så være nogle mononukleære celler. Jeg vender tilbage til, hvad det helt præcis er for noget. For at vi kan arbejde lidt bedre med det her fuldblod, så skal vi have det fortyndet, og dertil bruger vi natriumklorid. Så fortynder vi simpelthen bare lige det hele fuldblod og natriumklorid. Udover mononukleære celler, så er der jo en hel masse andre ting i det her fuldblod. Der er røde blodlegemer, der er granulocytter, og der er masse proteiner i plasma, og det skal vi have adskilt. Og for at kunne gøre det, så skal vi bruge en polymer, som hedder Ficolpac. Vi starter med at lægge Ficolpac i bunden af et nyt glas. Og så overfører vi vores fuldblod til det her glas. Og det skal sådan forsigtigt lejres ovenpå. Når vi har gjort det, så kan man allerede i starten se, at de røde blodlegemer begynder at falde ned til bund. Men for at processen ligesom går lidt hurtigere, så skal vi sætte det til at centrifugere. Og når røret så kommer tilbage fra centrifugering, så vil man så kunne se, at fuldblodets forskellige komponenter har fordelt sig forskelligt i forhold til det her Ficolpac. Ficolpacen går stadigvæk dertil. De røde blodlegemer falder i stor stil ned til bunden, og oven på dem ligger der så et lille lag af granulocytter. Øverst har vi et stort lag med plasma. Og så ligger de celler, som vi egentlig er interesseret i, de mononukleære celler, de ligger sig så oven på Ficolpacen. Man kan så med en transferpipette eller en kanyle overføre de mononukleære celler til et nyt glas. Så slutter vi af med at have vores mononukleære celler. De skal vaskes et par gange, så vi kan slippe af med rester af plasma, Ficolpac og nogle kontaminerende trombocytter. Og når vi så har gjort det, så har vi så til sidst sådan en ren suspension af mononukleære celler. Og i den suspension, der er jo primært to forskellige celletyper. Der er monocytter, og så er der lymfocytter. Og lymfocytterne, dem kan vi så videre opdele i T-lymfocytter, B-lymfocytter og NK-celler.
kan man arbejde videre med dem, alt efter hvad det er for en celletype, man har lyst til at arbejde med. Tak.